Tak til Morten, fordi han har lavet sådan en fantastisk kort introduktion til, hvad de sjældne arter er for noget, og hvad de kræver. Så den eneste opgave, jeg har lige nu, det er at komme med nogle eksempler fra mosverden, fordi dem hører vi faktisk ikke så ofte om. Og hvis vi kigger på, hvad vi ved, det er vores bibel om bladmosserne fra 1976, og der ved vi så, at ca. 45% af alle bladmossearter er faktisk sjældne. Og selvom selvfølgelig er der sket mange ændringer i floraen siden da, så vil jeg tro, at den her procent vil ikke ændre sig så meget alligevel. Men hvornår vurderer vi, at en art er sjælden? Vi tager selvfølgelig udgangspunkt i, at vi ikke kender særlig mange voksesteder eller lokaliteter på landsplan. Men vi er så få mennesker, som kigger på mosser, og så få mennesker, som har forstand på dem, og mosserne, mange af dem, de er rigtig, rigtig små. Så selvfølgelig kan vi ikke gå helt til bunds i forhold til viden om deres forekomst og udbredelse i landet. Så meget af vores vurdering baserer sig på kendskab til deres livssteder. Og selvfølgelig får vi mere viden om nogle arter, når vi laver lidt mere målrettet eftersøgning af dem i felten. Her er et eksempel af en art, som hedder gul nikkemos, som var kendt fra Danmark fra kun to steder, et i Jylland og et på Sjælland, fra materiale, herbariemateriale fra 1800-tallet. Og allerede i 70'erne, hvor man fik lidt øje på den her art, så havde vi en meget entusiastisk amatør der i Jylland, kan jeg sige. Der er kommet flere prikker i det område, hvor han boede, som viste sig, at arten var vidt udbredt, lidt op i det der område. Men de nye data fra efter år 2000 viser faktisk, at vi finder den i andre områder i Danmark. Og den vokser, jo, selvfølgelig kræver den noget specielt, det er netop forstyrret jord i skov, men den findes i ganske almindelige produktionsskov, så forstyrrelse kan også komme fra skovmaskiner. Derfor tror vi faktisk ikke, at den er så sjælden, som vi har antaget før. Der er selvfølgelig også stor forskel på arternes udbredelsesmønster generelt i Danmark. Her har vi et eksempel af stor spormos, som er en jyde. Der er to meget gamle prikker på Fyn, og rigtig, rigtig mange grønne prikker, kan I sige, i Thy, hvor delvis har vi nogle meget grundige undersøgelser af mosfloren nu, men muligvis også fordi, der er noget særligt netop i Thy med klimatiske forhold, og det er der, vi har den atlantiske hede, den vokser i klitlavninger, men findes også på engmyretur på strandeng. Det vil sige, næringsfattig, sandet, sur bund kræver den, uden konkurrence fra nogle større mosser. Det her, det er et eksempel af en art, tæt penselmos, som har en østlig udbredelse i Danmark. Den er ret almindelig på Fyn, på Bornholm. Der er flere og flere steder, hvor den er fundet på Sydsjælland, og når man eftersøger den på den gamle kendte lokalitet, så viser det sig, at den er der stadigvæk, så den er ikke truet, og den vokser på sten i skovvandløb, men bestanden vurderes at være stabil. Så levesteder. Ja, specifikke levesteder, det er jo mange forskellige, selvom vi hører om, at mosserne er overalt på jorden også, men de kræver, som jeg også hører fra de to første eksempler, de kræver altså noget sjældent. Og denne her art, det er kalkoverdrive, vi tænker på, det er kystskrænter med kalkholdig ler, og også flere steder, især i Himmerland, kender vi den fra kælkegrav. Det vil sige en art, som kræver forstyrrelse, konstante forstyrrelse. Og den er der også enårig og formerer sig hvert eneste år, vi sporer, som selvfølgelig gør muligt for den til at sprede sig til de nye pletter af bare jord, som opstår, som følge af erosion eller gravning. Her er vi i, det er en helt anden historie. Nu skifter vi til nogle arter, som vokser på vådbund. Kære Gitte, måske sige, har altid været meget sjældent i Danmark, og er faktisk forsvundet fra rigtig mange lokaliteter, som vi har kendt før. Lige nu kender vi kun til fire steder, hvor den findes.
Moser, det er noget, som de fleste sjældne arter, der er, de kræver stabile hydrologiske forhold. Det vil sige, at dræning, det er noget, som ændrer deres livsvilkår. Og det er en af arterne, som knytter sig til sådan nogle steder. En anden art, som er meget velkendt efterhånden, det er biler i to art på habitatdirektivet Blank Sejlmos. I kan også sige, at den er faktisk gået tilbage i nogle landstile, som på Sjælland, sjov nok også i den nordligste del af Jylland, men den vokser i nogle tilsvarende steder med høj grundvandstand, velpåvirkning, og oven i købet, så har den også en rigtig dårlig spredningsevne. Der er kun et gammelt specimen i Hebaret ved Statens Naturhistoriske Museum, hvor den har sporehuse, det vil sige, det er eksklusiv fragmentspredning, den kan sprede sig ved, og det er altså ikke lange afstande, vi snakker om her. En anden interessant ting om den her art, det viser sig, at der er faktisk to kryptiske arter. En med nordlig udbredelse i Europa og i Skandinavien, og en med en sydlig udbredelse. Og vi har dem begge i Danmark, viser undersøgelser fra Sverige. Og måske er det også en del af forklaringen, hvorfor arten ser ud til at gå tilbage i den nordlige del af Jylland. Det er måske, er det fordi, der er tale om netop den der nordlige kryptiske art. Denne her er også fra fugtige til våde voksesteder. Per Møgmos hedder den, eller K-mosser på svensk. Den vokser på kokasser. Og I kan også se, at det er en af de arter, som er gået stærkt tilbage i den østlige del af Danmark. Findes overvejende i den vestlige del af Jylland og på Læsø. Og det hænger selvfølgelig sammen med græsningsintensitet generelt, men også at det her kokasser, de må ikke udtørre. Ja. Det vil sige, den vokser aldrig på ådrev, aldrig tørre steder. Den skal have fugtig til bund og leve på. Og det er også nogle steder, hvor pH-værdierne er lave, det vil sige fattighær og overgangsrighær. Den her træret, Miesia hedder den, det er en af de eksempler på arter, som er helt forsvundet fra Danmark, og det er selvfølgelig også en art, som knytter sig et sådan specifikt livssted i moser med høj vandstand eller grundvandstand, men også fordi det er en glacial relikt, hedder det, den vandrer simpelthen mod nord, og det er ikke kun i Danmark, det sker, i den sydlige sfære er der også ikke så mange forekomster tilbage. Til gengæld har vi selvfølgelig flere eksempler på, at nogle arter er i spredning. Bakdækmos, det er en epifyt, den vokser på bark af livende træer, og den har vi jo kun kendt fra tre lokaliteter fra 1800-tallet, alle sammen på Fyn og Torsinge. Så kom der to til i 50'erne, og så har man ikke set den siden. Men siden 2014, hvor den blev opdaget i Thy, der er den på fremmarsch, kan I sige, alene i år, eller 2018, blev den registreret på 5 nye lokaliteter og 5 forskellige steder i Jylland. Så for at lave sådan en hurtig... Hvad kan vi så også bruge den her viden til? Det er selvfølgelig, fordi vi laver rødlister, som Thomas har også været inde på. Vi vurderer artenes, hvor truede arter er. Og det er ikke alle sjældne arter, som er truede, kan I høre. Mange har stabile forekomster. Det har været sjældne igen i mange år. Men der er også arter, som går tilbage på grund af menneskelig påvirkning, muligvis også på grund af klimaændringer. Og de går ud over, først og fremmest går de ud over de arter, som kræver stabile forhold, kontinuitet, men faktisk også de arter, som er meget dynamiske, almindelig tilgroning, de påvirker dem også negativt. Og som sagt, så mangler vi stadig viden om mange af de her arter, kan vi ikke lave i ordentlig vurdering nu, fordi der mangler viden om deres livssted, deres psykologi og deres udbredelse i Danmark.